Nu vil jeg vise jer, hvordan I tager et billede af noget, jeg har lavet i GeoGebra og lægger det ind på Blogger. Jeg laver lige hurtigt noget her, som jeg kan lægge ind på Blogger. Så er jeg klar. Det første jeg gør, det er, at jeg markerer det område, som jeg gerne vil have med. Og for at markere det, så skal du lige have den der flytpil, og så trækker du kassen hen over det, jeg gerne vil have med. Så nu vil jeg gerne gemme det her som et billede. Det gør jeg ved at gå op under Fil, Export, Tegning som billede. Så trykker jeg Gem, og jeg gemmer den bare på skrivebordet, fordi det er det nemmeste, synes jeg, at finde bagefter. Jeg kalder den Mønster. Og trykker gem. Nu skal jeg ind i Blogger. Google Chrome, der skriver jeg www.blogger.com. Så spørger den om at logge på, og der logger jeg på med min apps-konto, Mart 40. Så er det lige, jeg skal igen. Nu er jeg inde på der, hvor jeg kan skrive bloggene, og jeg skriver et indlæg. Jeg trykker på byrden her, så opretter den et indlæg. Jeg starter med at skrive, hvor overskriften skal være. Rejemønster. Så sørger jeg for, her under etiketter, at der skriver jeg Martin. Så skriver jeg mønster. Det er de tre etiketter, jeg vil have. Husk det der med, at jeres navn skal være en af etiketterne. Indlægget, der siger jeg indsæt billede. Og så siger jeg vælg fil. Og så trykker jeg lige på skrivebordet, fordi det var der, jeg havde gemt. Og så finder jeg lige, den er der, mønster. Så trykker jeg åben. Og tilføje markeret. Sådan derinde. Her er et mønster. Jeg har lavet. Ved at dreje. Trekanter. 60. Og så trykker jeg udgive. Så er blogindlægget der. Og man kan lige se det ved at trykke på den der vis. Så ser man blogindlægget inde på bloggen. God fornøjelse.